Jeg var 8 år gammel, da jeg lærte at programmere. Jeg var 12 år gammel, da jeg fik min første computer fra regnecentralen. Hello and welcome to my channel. Vi har uanet mængder af regnekraft i nærmest alt i dag. Mit armbåndsur indeholder mere regnekraft end den computer, der bragte os til månen. Det synes jeg er spændende. Jeg hedder Mike, jeg er 38 år gammel, jeg kommer fra Fredericia, og jeg samler, bevarer og restaurerer gamle computere. Både min far, min mor, alle mine fire søskende og min kæreste er kæmpe nørder alle sammen. Så de synes, det er mega fedt, at jeg gør så meget ved det her. Jeg har simpelthen bare den fedeste opbakning hjemmefra. Når jeg kommer entusiastisk og fortæller, at jeg har fundet en gammel støde computer i en kælder i Slagelse, så er de lige så meget op at køre over det, som jeg er, fordi de forstår, hvor fedt jeg har det over at have fundet den her gamle støde computer. Det er fedt. Lego, de laver simpelthen en undervisningssæt. Det her, det er et sæt, hvor man kan bygge en plotter. Der var et lille interface med... Magnus, snak lige kameraet, kom herover. Der var et interface med, som du kunne slutte til din computer, som ser sådan her ud. Og så kunne den styre et sæt, som for eksempel den her, eller den her. Og så har jeg sådan nogle forskellige kufferter her. Og det blev simpelthen brugt som klassesæt, dem her. To elever fik sådan en kuffert her og en computer, og så kunne de bygge og programmere dem fra computeren. Det har jeg faktisk købt for 800 kroner. De her, de bliver solgt til næsten 3.000 kroner stykket. Det er crazy, hvor mange Lego-samlere der er derude. Det synes jeg er fedt. Det siger jeg ret meget, gør jeg ikke? Min YouTube-kanal, den hedder Retro Computing with Mike. Hello and welcome to my channel. Today I'm going to repair one of the last remaining Danish 8-bit computers. Will you please take a second to subscribe to my channel? And while you do that, I will run the intro. Yeah! Jeg er faktisk uddannet økonom. Fordi IT er jo ikke svært. Alt det der med at forstå tal og forretningsstruktur og organisation og sådan noget, det er svært. Så det har jeg gået i skolen for at lære. Al min IT-evner, det har jeg lært mig selv. Min interesse for computer, den startede allerede som 4-5-årig, hvor at jeg fik lov at lege med min fars Commodore 3400. Den var bygget som en kampvogn. Jeg kunne få lov at tæveløs på den her maskine. Jeg kom formodentlig til skade på gang eller to, men maskinen, den kunne holde til dem. Jeg var 8 år gammel, da jeg lærte at programmere. Jeg var 12 år gammel, da jeg fik min første computer fra regnecentralen. Og jeg tror nok, jeg var 14, da jeg fik mit første arbejde inden for IT. Det har bare taget overhånd. En anden rigtig fed handel, jeg har gjort, det er den her. Den købte jeg for 1.800 kroner. Den blev solgt som ikke fungerende. Han troede, den var stykker. Det viste sig bare, at strømforsyningen den var sat forkert til. Den vil jeg i dag kunne sælge til omkring 5.000 kroner. Det er ret fedt, men... Ja, jeg tror ikke, den skal sælges. Jeg har jo været i gang med at samle nogenlunde i 25 år. Når folk har haft et eller andet, som jeg synes var spændende, så har jeg været sådan, haps, den kan jeg bruge. Den ting, som min samling savner allermest, det er den første dansk producerede mikrocomputer nogensinde. Den er faktisk så sjældent, at jeg har fået en 3D-tegner til at modellere den, bare for at jeg kan lave et billede af den og oprette en annonce på Den Blå Avis, hvor jeg efterspørger den her maskine. Den skal nok komme en dag. Der er bare ikke kommet endnu.